Goddag og velkommen til Gepetto Old. I dag skal vi have besøg af Hobby Hans og Opfinder Finn. Men Opfinder Finn har nemlig opfundet en opfindelse, en passagerbåd. Og husk, han har også et rigt med i det her afsnit. Men først skal vi hen til Hobby Hans. Goddag, jeg hedder Hobby Hans, og I kender vel alle det problem, man tisser siden af toilettet. Derfor har jeg opfundet det her rør, hvor man så skal stå og prøve at ramme ned i det lille hul der, så man ser på ikke at tisse til siden af. Tak for det, Hobby Hans. Vi stiller tilbage. Og tak til Hobby Hans. Nu skal vi ned og se på Opfinder Finns smart opfindelse. Hej, jeg er jo Opfinder Finn, som I nok ved. Den der båd, den har jeg lavet. Det kan godt ske. Der er mange af dem, men ikke på størrelsen med den der. Den har jeg været ude og sejle i et par gange. Skal vi lige prøve at sammenligne med en af de andre? Ja, så se. Den derovre, den er ikke nær så stor. I forhold til den der. Den der er nok 2-3 gange så stor. Ja, men tak for det. Opfinder Finn. Ja, og så skal vi lige have ugens rim. Rabatten er sygt. Prøv noget nyt. Fantastisk. Ja. Opfinder Finn. Vi ses i næste uge. Ja, det gør vi da. Hej. Hej. Tak til Opfinder Finn. Vi ses i næste uge. Goddag og velkommen til Gepetto Old. I dag får vi besøg af Hobby Hans. Og Opfinder Finn er gået i lidt større opfindelser. Han har nemlig opfundet en passagerbåd. Og den skal vi ned og se senere i programmet. Men først skal vi hen til Humør Hans. Eller, nej, pisse! Velkommen til Gepetto News. Eller